Kan I godt huske, da jeg sagde det her? Så nu tror jeg faktisk, at jeg beholder mit blonde hår. Ja, det holdt ikke så længe. Men det taler vi ikke om, fordi det er jo blevet rigtig sejt. Og nu hvor jeg har fået farvet hår, så rykker jeg lige hurtigt af den her stol. Så synes jeg, at jeg skal give nogle tips og tricks til farvet hår, fordi at I know what I'm talking about. Jeg har farvet mit hår alt for mange gange, så trust me, listen to me, hvis du vil vide, hvordan at du holder din hårfarve bedst. Så nummer 1, lad nu være med at vaske dit hår med varmt vand. Især når du har hårfarve i. Du smelter det bare, og det rører meget hurtigt ud, især lyserødt. Det gælder også uden hårfarve, men der behøver du ikke at vaske dit hår med koldt vand hele brusebadet. Der kan du bare til sidst tage det ned på koldt, pille ved det lidt, og så gå ud, fordi det lukker porerne, så det giver dig den der shininess, som du nok gerne vil have. Hvilket, når du har hårfarve i, også hjælper og giver dig den der shininess, og det holder på hårfarven meget, meget længere, end det normalt ville, hvis du vaskede det med varmt vand. Så nummer 2 ting, find en hårmaske, som hjælper. Du kan bruge en til farvet hår, en til ikke farvet hår. Det er bare bedst med den til farvet hår. Jeg har ikke selv den med farvet hår, men jeg har den uden farvet hår, men der må bare ikke stå de her ting på. Fordi det kan godt gøre, så det falder ud eller smelter, whatever you name it. Der må meget, meget, meget gerne stå det her på. Og det er også allerbedst, hvis det indeholder avocadoolie, fordi det styrker håret og holder på hårfarven længere. Grunden til, at en hårmaske virker, er fordi, at det gør dit hår stærkere, så det holder nemmere på hårfarven eller andre ting. Og så gør det også bare dit hår dejligt og blødt. Så det er lidt en 2-in-1. Så jeg vil anbefale det. Man behøver ikke. Men det er godt. Det virker. Det virker. Så nummer 3 ting. Aldrig brug shampoo hernede. Jeg ved godt, det lyder klamt. Men det er det ikke, fordi der kommer stadig shampoo i dit hår. Hvis du vasker det her, kun putter shampoo her i hovedbunden, ryger det ned, når du vasker det, så du får stadig shampoo her i dit hår. Så kun put shampoo hertil, hvor at din hovedbund er sådan her. Og så når du vasker det, så vær sikker på at vaske det rigtig grundigt, så det rører hernede også. Så du ikke skal putte shampoo hernede, er fordi det kan godt gøre det tørt, og hvis du har hårfarve i, kan det godt vaske det meget nemmere ud på grund af shampooen. Som nummer 4 ting, ikke brug varme på dit hår. Det er lidt det samme som nummer 1 råd, men med den her mener jeg bare hårtørre, krøllejern, jeg skulle til at sige strygejern. Det håber jeg ikke, I bruger på jeres hår. Det hedder det strygejern, gør det ikke? Jeg spiller lige min mor. Det hedder ikke strygejern, det hedder glattejern, det man bruger til at glatte sit hår. Så jeg håber ikke, I bruger strygejern på jeres hår. Så vil jeg være lidt bange på jeres hår faktisk. Mere end jeg er, hvis I bruger varme. Bare normal varme. Men grunden til, at I igen ikke skal bruge varme, er fordi, at det smelter hårfarven nemmere end koldt. Så hvis at du skal tørre dit hår med en hårtørrer, gør det på det kolde. Det tager længere tid, jeg ved det godt, det er irriterende. Men hvis du vil holde på din hårfarve, så skal du også gøre noget ud af det. Du kan ikke bare sige, jeg vil gerne holde på min hårfarve, og så går du hen og krøller i dit hår. Det er ikke sådan, det virker. Det er meget sådan, jeg ved godt, det lyder meget simpelt at have farvet hår. Det lyder mindre simpelt nu, fordi at du vil jo gerne holde på din hårfarve. Hvis du gerne vil have det ud så hurtigt som muligt, gå an, brug det rigtig varme vand. Det gjorde jeg også, da jeg havde blåt hår, fordi det skulle ud. Og det røg ud på 2 vaske. Nummer 5 ting. Undgå for meget sol. Jeg ved godt, det er rigtig svært i sommeren. Jeg kommer også til at have det rigtig svært, fordi jeg elsker at være udenfor. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal undgå det. Jeg har bare læst det på internettet. Jeg er ikke professionel. Men jeg tror bare, hold dig i læ rigtig meget. Jeg kan ikke
sådan rigtig lide at sole mig, som andre folk kan. Så det bliver ikke mega svært for mig. Men det bliver heller ikke nemt. Min trøje, den sidder lidt krybvenlig. Sådan der. Det bliver ikke mega svært for mig, men heller ikke mega nemt, fordi at når jeg går udenfor, der er ikke læge over det hele. Så der kommer til at være noget sol, der rammer, og det er også okay. Du skal bare ikke stå ude i solen i 48 timer lige ud. Det kommer ikke til at være særlig godt for dit hår overhovedet, uanset dit hårfarve eller ej. Det kommer til at gøre dit hår tørt. Det går ikke. Jeg har ikke rigtig flere tips eller tricks, så jeg håber, I nød min rigtig dejlige hårfarvevideo. Og lad være med at farve jeres hår for meget, det ødelægger det. Ikke følg mine vejledninger, når jeg siger, at I skal farve jeres hår. Det går ikke. Men jeg håber, I har en rigtig god dag, god aften, whatever. Vi ses, shorties.